Hallo, og velkommen til. Det bliver simpelthen sådan en lille video med mig, der kommer til at forklare, hvordan I får et gratis rap. Og så kommer der et gameplay efter, bare lige for at sådan ikke bliver sådan en lille 2-minutters video. Det synes, det er så kedeligt. Så må I så se det, hvis I vil, eller I kan lade være. Men I kan simpelthen få et gratis rap, og det er ikke bare, altså det kan alle sammen få. Det ser sådan her ud. Det er måske ikke det pæneste, men det er gratis, så jeg tænkte, og det er ikke sådan, at alle de ved. Jeg fandt det ved tilfælde på Twitter, som heldigvis viste. Der er så der plus, jeg ved ikke hvorfor, jeg går ud fra, at den er reactive. Jeg tror, fordi det lyser, når den er mørkt, er ret sikker på. Det kan vi måske lige teste. Men den ser sådan her ud. Den er, ja, den er da egentlig meget pæn faktisk. Jeg kan godt lide det. Meget simpelt. Det passer rigtig godt til Goldtuber. Jeg har mange et rap, der passer til hende, så det synes jeg er meget fedt. Vi kan lige gå ind i et creative map. Måske. Og så lige prøve og sådan se, hvordan det ser ud, og om det lyser om natten og sådan ting. Jeg viser det selvfølgelig. Så går jeg lige skal forklare, hvordan I får det. Det gør I ved, at nede i beskrivelsen, der er der et link, hvor det hedder www.fortnite.com/redeem. Derinde, der skriver I følgende kode, som står på skærmen nu. Og den kommer også til sådan i beskrivelsen, så I bare lige kan kopiere den. Jeg ved ikke, hvor lang tid den her kode. Jeg har læst, den virker til og med den 27. Det er også derfor, at den her video, den kom ud lidt før. Der skulle være en anden video i dag, men jeg tænkte, bare for at være sikker på, at alle kan få det her app, så tænker jeg, så kommer det ud først. Men jeg går derind, så logger jeg ind, skriver jeres kode og så videre, så I kommer ind på Fortnite hjemmeside, samme logger ind, som hvis I vil logge ind via Epic Games, og så indtaster I den kode der, som står på skærmen. Det kan vi ikke gøre mere, men den er nede i beskrivelsen ellers. Og så, ja, så redeemer I bare, og så næste gang jeg logger ind i Fortnite, så har I fået det her rap. Men jeg tænker, at vi lige prøver at teste, så det gør vi lige. Så er vi lige inde i min smukke Creative Island her. Jeg ved ikke, hvorfor der står en ramp der. Den har jeg glemt at smadre. Men jeg har lavet på test, det er nogle gamle nogle. Vi tager lige den her, og så kan vi lige se, der er lidt forskellige i de her. Men den ser altså sådan her ud. Ja, man kan også se her allerede nu, at den lyser lidt. Kan vi se. Ja, den er ikke. Jeg tror ikke, den er reaktiv på skud. Nej, jeg tror bare, det bliver nat, hvor den ser ud på en RPG. Ja. Bøst. Jeg ved ikke. Ja. Sådan der ser det ud. Jeg prøver lige at gøre det nat, hvis jeg kan finde ud af det. Jeg er ikke god til creative, så jeg har ingen idé om, hvad man gør. Men jeg tænker, vi prøver lige, så jeg skal vel endgame først og fremmest gå fra. Så jeg har gjort det lidt mørkere. Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det nat som sådan. I hvert fald ikke i forhold til, hvordan det er spillet lige nu, når det er nat. Men altså, det er vel sådan, at det ser ud. Så vi prøver lige at se. Jeg går ud fra, at den bare er det, fordi det lyser lidt mere i. Jeg kan ikke engang se. Jeg tror, det er det. Jeg er ikke sikker. Fordi der sker ikke noget, når man skyder. Ellers er jeg bare blind. Det kan også godt være. Nej, jeg tror ikke... Jeg tror bare, det er, fordi det lyser lidt. Det er simpelthen det. Ellers, ja, så ved jeg ikke, hvad I ved det. Men, det, ja, jeg vil bare lige vise, hvordan I fik det her, fordi det er gratis, og det er ikke noget, der bare lige står inde på spillet, at man kan få det. Jeg fandt den her kode igennem Twitter. Så jeg skriver også lige et link ned i beskrivelsen til det klip, der hvor jeg fandt det fra, ved en, der hedder Sheena. Men hvor hun så har det fra, det ved jeg ikke. Men vi linker bare lige til hende, bare lige for en sikkerheds skyld. Så kommer der lidt gameplay bagefter her. Det er bare lidt mig og Bimse, der spiller lidt. Vi nåede ikke spiller meget, inden Bimse han tildede rigtig meget, fordi sådan er Bimse. han var sådan, hey, skal vi ikke lige spille og hygge, og sådan, det bliver mega godt. Og så spiller vi en halv time, og klarer de der challenges, der er kommet. Så tildede han. Så ja. Men det kommer lige med, bare lige fordi så er der lidt andet. Så må I så bare, hvis I ikke skal se det, det er også fair nok. Så bare kan I have det rigtig godt, og god dag og alt muligt. Men hvis det er, ellers så er der lige lidt video her. Yes. Har du fået det der gratis rap? Ja, det så jeg jo på din YouTube. Ja, det er godt, du følger min YouTube, så det kan jeg godt lide. Damage med possessed vehicle. Er det bare at køre folk over, mens man er ghost eller hvad? Ja. Okay, så vi skal være døde, og så skal vi detect players. Okay, det bliver spændende. Ja. Detect players og shadow. Det er simpelthen okay. Og se, mit fine rap. Så det er jo liv, Rotten. Ja, det passer faktisk meget godt til Goldtuber her. Ja. Jeg har fundet ham. Skyd ham. Nej, jeg fik ikke lostet på ham. Fuck. Kan han lige blive ræsset? Vi fik ham. Jeg fik lostet på ham. Sådan, baby. Så får man lige en pickaxe der, hva? Åh, hvad fuck mener ham der? Altså, kom 200 spiller. Det er ligegyldigt, jeg har fået lige det. Stadig. Okay, kan jeg nå? Fuck. Er det dig? Nej, jeg står... Nej, jeg er ikke. Jeg er jo en slæger, Bimse. Det skal du lige tænke på.
Er det dig? Det er det ikke, okay. Nej, nej, pas ud! Jeg var ikke på min drumgun. Det var ret dårligt, men det er fint, jeg skal dø alligevel, så det er godt. Hvordan kører den der lastbil lige så hurtigt som den her bil? Jeg kører 60. Jeg kører 5, nok jeg enhænder dig også lige stille. Ja, jeg er lukket. Det er noget, det er henchmans. Tæller det? Det finder vi ud af. Det tæller ikke. Nå, fuck. Jo, det tæller! Sådan! Nemt. Men så skal vi bare have tagget nogen nu. Ja, der er to her. Der er tag. Jeg skal lige der er to der, ja. Okay. Kom væk! Jeg prøver! Jeg er kun fire. De kommer efter dig. Ja, pænt meget. Hvis du gerne tager mig. Prøver, men de springer min bil imellem. Ja, det springer... Nej, jeg må selvfølgelig. Ej, jeg glemte. Jeg skulle da have prøvet den nye pickaxe. Lige se om den var... Okay. Nej, never mind. Det er nok fint, at jeg ikke prøvede den. Den er lidt små stor. Hey man, han står lige der! Skyd ham! Ja! Hey, du er oppe. Hvorfor? Yes. Jeg er live. Ja, det er ikke. Der sad jeg og ventede bag et hjørne, til jeg kom ud. Nå, men jeg skal lige takke nogen, så det er perfekt. Jeg må være 10 players i start. Ja, sådan. Først. Jeg havde så 4 i forvejen, men jeg fik lige til 6 der. Der er en, der er nok her. Jeg skal nå først. Det er skørt. Opik. Ophomst. Ja, okay. Og han selvfølgelig går kun efter at nakke. Okay. Spækker du også ham der med det hvide skin der? Jeg kiggede ikke. Nå, der kom både en spiller, en spøgelse og en henchman løbende på. Nice. Okay, så skal jeg bare lige have begge ghosts, når de kommer ned. Så er jeg også sådan. Hvis de kommer ned. Må det ikke dem her, de er... Ja, yeah, true. Den er i mig. Fræk. Den er en død. Kom, den var inde i mig. Død. Jeg skulle herover, okay. Ja, vi har for mig altså også til måden. Det er også... Det, altså, det må de godt fjerne. Det er en ting, der er lidt træls. Specielt i de sådan, sidste zoner, at man bare flyver til månen, når man nakker en. Det er en trist måde at dø på. Ej, den kanin. Han... Har ikke tænkt sig at bygge? Har han ikke lyd på? Eller øjne, jeg ved ikke. Han koner. Wait, gav ham to... Ja. Jeg synes, jeg gav ham 200, men det kan ikke passe. Hver en grøn. Kom. Wow, okay! Du var bare det bedste indsigt i hele verden, altså! Han skyder mig igennem min ramme. Jeg står bare holder. Jeg mangler lidt luft, men jeg tænker, at jeg rester inden. Okay. Er i ramme. Kan jeg bruge det bygge? Altså ham der, han har verdens bedste internet. Ja, jeg havde bare generelt de der ghosts. De er svære at trace. Der er... Oh! Klods. Hvem så? Go. Oh, let's go! Du skal lige bruge den på mig også. Du kan bruge den på dig selv. Tæller det, man skal heal teammates. Nå. Tror du, skal bruge den på mig? En lille smule forlæmme, så vil du bruge den på mig. Ja, gør det. Det var måske lidt meget, men det er fint. Jeg har medkits, hvis det går helt galt. Mangler 100. Okay. Mangler 9. Nice. Godt ramt. Ja, du skal da stå stille, så. Jeg mangler 2 skud. Jeg mangler 50. Full damage. Ja. Hvor meget mangler du? 40. Ja, okay, det er kun 35. Der er lige et hop mere. Jeg mangler 2. Vi tager det lille hop. Det var måske lidt... Jo, det passer... Jo, okay. Det var perfekt. Jeg havde 85. Perfekt med et skud. Det er kalkuleret ned til mindste detalje, det der. Der sidder en. Man kan virkelig se på... Er det helt vildt? Ja, jeg sidder på det her drop. Hva? Jeg kan bare se dem. De hopper bare rundt herude, alle sammen. Var spøgelserne, eller hvad? Nordøst, ja. Nå, kan man også se spøgelserne helt? Ja. Okay, de hopper rundt i vandet her nu. What? Okay, så er de jo faktisk... Der er fucking mange spøgelser her. Der er alle 5 døgn. Ah, det kan jeg også se. Okay, den er faktisk... Der leder simpelthen en med, for jeg kan ikke se en skid. Nej, jeg kan ikke se dem mere nu. Hold mig af. Der, far mod dem. Okay, vi ses! Ja, vi rører hver også vej. Jeg tager dig bare ned af lortet igen. Jeg har aldrig set den. Ja, jeg var her. Oh.
Jeg bruger lige nogle chalk flashes igen her. Der var lige en. Men det er i klæderne, mand. Men det ser... Man kan ikke se, men det ser det. Nej. Den gør. Ej, den skadede min våben med skud. Det er fedt. Jeg føler tit, der sker med shotgun til døren. Bare op. Cracket kaninen. Nej, så står der bare en ned og spleef for det hele. Jeg nåede lige pludselig ikke på min kost. Fucking L. Okay. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg kan få Iron Man. Han bruger sin kost. Men jeg kan bruge spleef. Han er... Okay. Han tog mig under mig, man. Han hopper... Oh my fucking god, jeg spiller sig to. Ja. Så kan han simpelthen bare kyste op, og så bare trykke i fucking kysten igen, og så flyver han lige ned i min. Min big pop, man gad ikke skyde. Det føler jeg, det er blevet en ting efter den her update, at shotguns ikke gider skyde altid. Hvor ham er han skal dø. Okay. Nå, ja, ja, okay! Har du det godt, Bimse? Nej, jeg føler det. Det er så fucking skrald, altså. Ej, det er lidt skuffet. Jeg fik da lidt XP. Og en grim pickaxe. Ja, næsten lønner. Ikke vil have med i dag.